med at putte guldfisk i bælter. Vi havde jo ikke rigtig tænkt over, at det ville... Ja, det var mig, der kørte os ind. Jeg kørte os ud igen også. Ja, det gør. Det er en video. Så hvad har vi lige lavet? Vi har lige vendt stemme. På en brevstemme. I god tid. I god tid. En måned før valget. Hvorfor har du brevstemt? Det er fordi jeg er ude at sejle. Vi skal gå i seng. Ja, det er rigtigt. Hvor børster vi tænder henne? Op under bakken. Lise. Der hvor vi skider. Der hvor vi tager bakstøren. Skider, tisser. Snakker, hænger ud. Graver. Ja. Ja, alt andet end at æde og sove. Hej. Det er da noget med. Oh,
I har lavet en masse flotte diamantbensler. I har set en helvedes masse flotte solnedgange. Dem har der ikke været mangel på. Kære ubefarne skibsassistenter. Det lyder da meget flot.